Som sagt, så vil jeg lige vise dig, hvordan du kan indstille dit brand. Hvordan du kan opsætte dit brand inde i Canva. Det her det er hovedsiden i Canva. Det her du kommer ind, når du lige er logget ind. Og så går du herind i Brand Kit. Og herinde i Brand Kit, der kan du tilføje en palette. Og det du gør, det er, at du indtaster de farver, du ved, du bruger. Og nu ved jeg jo ikke, hvad for nogle farver du bruger. Så jeg tager bare lige nogle farver. Hvis du har den specifikke farvekode, så vil jeg selvfølgelig bruge den. Men nu tager jeg bare lige nogle, fordi at, det er en god idé lige at have nogle forskellige her. Du kan på en gratis konto have gemt 3 farver. Og det jeg vil lige vise dig, det er, hvorfor det er en god idé. Så nu laver jeg lige et helt tilfældigt opslag. Helt tilfældigt, vi laver en Facebook post. Og så tager vi elementer, lægger den her på. Og lige her, der ligger den palette, jeg havde lavet inde i mit brand kit. Så derfor så er det nemt, fordi det er nemt tilgængeligt, når det ligger her.